er stadig Kelly. Næsten, så lad os starte den forfra. Tak til Lægte for at prøve at holde det her. Som I nok kan se, det er første gang, vi holder det her oplæg. Og derfor er det ret fedt, at der er så mange, der har lyst til at dukke op. Og de er, som ikke har valgt at komme sidde her i dag, fordi der er oplæg. Jeg håber ikke, det forstyrrer for meget. Jeg kan love jer, at det ikke bliver kedeligt. Forhåbentlig vil det også være noget, I kan bruge til. Det her, det er et inspirationsoplæg. Meningen er, at vi skal kunne hjælpe hinanden til at se på en helt anden måde, på en ny måde, det at være arbejdsløs. Og jeg ved godt, man ikke bruger ordet arbejdsløs særlig meget længere. Vi plejer at kalde det ledig, når vi i hele taget omtaler det. Jeg insisterer på at kalde det arbejdsløs for at lave den her kontrast til, at man også kan se den situation, vi er i, på en helt anden måde. Det er det, hele opdaget drejer sig om. Som I alle sammen ved, og som folk ikke bliver trætte af at fortælle os, vi er braklagt, og det er en stor, stor skam, fordi samlet set herinde sidder der en enorm mængde af kompetencer og viden og erfaringer. Og virkelyst, er jeg ret sikker på. Og hvorfor er det, at vi så skal sidde her? Eller alle mulige andre steder i aktivering? Det kommer vi også til at snakke om. Det vi kan bruge den situation til, det er faktisk ret meget. Og den er ikke så håbløs eller så ærgerlig, som man ofte kunne få en ledig til at tro. Kan I høre mig også nede bag? Skal I være sikre på det godt? Tre sektioner til den her workshop, det her foredrag, som Karen kaldte mig, det er mere hensigtsmæssigt at kalde. Først gennemgår vi forudsætningerne for at være arbejdsløs i dag. Som jeg skrev på præsentationen, både de officielle og de uofficielle. Og det er så fra min egen regning. Jeg repræsenterer i dag Soul United, som er et lille nystartet konsulentbyrå. Vi tager os selv alvorligt nok til at kalde os en mediefilosofisk tænketank. Det gør vi, fordi at dem, jeg arbejder sammen med, de IT-nørd, som er så meget med på beatet, at vi præsenterer nogle kommunikationsformer på hjemmesiden, som vi ikke har set andre steder før. Vi har lidt grundigt på internettet. Vi er nystartet. Vi har ikke rigtig nogen midler endnu. Vi har de penge, vi har fået investeret, det er vores egne. Vi underskud, og vi kører for arbejdet på frivillig basis. Derefter så går vi igennem en måde at lave målrettet sparring på. Der er elementer af det, som er, altså, vi alle sammen udøver. Det er bare en måde at se det samlet og få en nem tilgangsmåde til, når du møder mennesker, som du føler, du kan give et eller andet, eller du kan lære noget af. Hvordan får man hurtigst muligt udnyttet det potentiale? Hvordan får man maksimal sparring frem og tilbage? Enten hvis det er det første gang, man taler sammen og så skal indlede samarbejde, eller hvis det er den eneste gang, man har talt. Og så den sidste del af det her, det er så det der inspirationsoplægget. Det at være arbejdsløs. Det er at være projektleder af sit eget liv. Det er at være kastet ind i den situation, at vi er nødt til at redefinere os selv. Og det jeg håber på, at vi kan gøre sammen i dag, det er at komme til at se det som noget positivt. Og det, jeg mener virkelig, at jeg kan godt stå og tale her i 2 timer. Jeg har øvet mig, og jeg er glad for at tale. Men jeg vil meget hellere, at vi får noget interaktion. Det er også derfor, at jeg har valgt at vinkle noget af det her en lille smule provokerende, måske. I hvert fald, så det gerne skulle lægge op til interaktionen. Så hvis der er nogen spørgsmål eller kommentarer, især hvis der er noget, jeg præsenterer, som I er uenige i, så må I meget gerne markere. Så vi kan få en dialog i gang, og eventuelt spille rundt i lokalet. Indtil videre indforstået. Godt. Bare lige vil sige dig, at jeg kommer til at gå foran med, at det er lukket ud af mine egne erfaringer og historie som arbejdsløs, både tidligere ombæringer og i denne omgang. Og det er simpelthen, fordi jeg har længe glædet mig til at prøve at lave det her, og se om man kunne lave et foredrag, lave en workshop, lave et interaktionsrum, eller anledning til et interaktionsrum, hvor det her utroligt positive fænomen, jeg har oplevet så mange gange i her jobsøgningskurser, møde nogle mennesker og bare kan
hurtigt connecte og virkelig dele erfaringer og viden og inspirere hinanden. Jeg har oplevet det så mange gange, men oftest på to- eller tremandshold. Og igen, det her er et forsøg på at se, om det kan lade sig gøre i et helt rum som det her. At vi alle sammen kan føle os trygge og i tillid dele af vores erfaring. Alright, det var indledningen. Første forudsætning for at være arbejdsløs i Danmark i 2011. Det system, vi er en del af, kastet ind i, det fungerer ikke helt så godt, helt så optimalt, som det kunne. Jeg har også hernede hørt en hel del udmeldinger om, at dette og hint er utilfredsstillende, eller ikke optimalt, eller hvordan kan det dog være, at den forhindring står i vejen for mig, bare fordi, at bureaukratiet nu er, som det er. Det, jeg også har oplevet hernede, sammenlignet med nogle af de andre jobsøgningskurser, jeg har været på, det er en forlængelse af Lektors generelle filosofi, at her er tilbud. Her er noget, som I må vælge at se, om I kan bruge til noget. Men det er jer, der er afsøgning. Det er jer, der er projektet af jeres eget liv. I vælger selv, hvor meget I vil engagere jer, hvordan I vil bruge jeres tid hernede. Selvfølgelig inden for de gældende regler. Også. Jeg er ikke helt sikker. Det så skarpere ud på min lille skærm, da jeg satte det op. Hvad mener du med det, der står i min skærm? Hvad mener med det? Det er som sagt en af de her provokerende udmeldinger, som står for min egen regning. Men det er en af de forudsætninger, som jeg så løber igennem nu, som lægger op til det perspektiv, jeg anlægger på den her situation. Som jeg står i, som jeg mener, vi alle sammen står i. Og hvad vi kan bruge det til. Det her er noget, jeg har oplevet, og jeg har i samtale med rigtig mange andre, og igennem helt lidt research, erfaret, at mange andre har en tilsvarende oplevelse af arbejdsløshedssystemet. Altså, jeg kan huske, at din baggrund er? På universitetet studerede jeg filosofi, sidenhen kulturstudier på engelsk i Københavns Universitet og i New Zealand. Det her projekt, det er uafhængig forskning. Som vi insisterer på at kalde forskning, selvom vi ikke får nogen midler til det, og selvom der ikke er nogen institution, der vil blåstemple, at det er det, vi laver. Ja. Vil du indtage en forudsætning for hvad? Der er 12 i alt, så det er altid forudsætninger for det perspektiv på den situation, som jeg det her leder frem til. Okay. Det er ikke antagelser? Nej, det er en forudsætning. I behøver jo endelig ikke være enige i. Det er bare det, der er grundlaget for det, jeg præsenterer siden. Og vi er også i en situation, hvor man er nødt til at skille sig lidt ud. Hvis så er det mængden, hører man ikke kan få lov at holde et oplæg for at ligesom komme videre i sin karriere. På den ene eller den anden måde. Jeg blev stærkt inspireret af de to tidligere oplæg, jeg hørte med i den her omværing. Både af Linda Jones, Vocare, find din vokation, find dit kald, find det mening, du skal have i livet. Og også af Anna Nybos, det er ikke så svært at skaffe job. Vis nok mennesker, at du gerne vil have det, og vis nok mennesker, at du arbejder lige præcis for dem, så skal det nok lykkes. Det her kan også ses som en udbygning og en uddybning af begge de perspektiver. Fordi vi er i den her situation, hvor vi sidder sammen og skal dele den her oplevelse, den her erfaring, den her tid, og så søge de her jobs, så er det ofte sådan, at vi søger nogle samme job. Og i det hele taget, så er der lagt lidt op til, at hver især skal komme forrest i de køer, der er. Og dermed er vi konkurrent. Jeg mener, vi burde være partner i stedet for. Det, der burde være meningen med at sidde her og samle os i de her fællesskaber, det er at inspirere os til at kunne hjælpe hinanden. Den er vigtig, den kommer jeg også tilbage til. Arbejdsløshed, det at være arbejdsløs, det er en tilstand, som er identitetsudviskende. Det kan man også udtrykke på mange andre måder, men jeg kan bare kalde det identitetseroderende. At jo længere man er det, på en eller anden måde, for de fleste mennesker, så går det ud over identiteten, det går ud over selvfølelsen, det går ud over selvværdet. Der er et eller andet ved at være arbejdsløs i forhold til at
være i job, som går lidt ud over identitet. Med mindre vi så selv finder en måde at omdefinere den her situation, vi er på, mindre vi glemmer det der arbejdsløshed og fokuserer på nogle andre ting med den tid, vi har. Ja. Jeg giver dig ret i det, hvad du siger. Men jeg har så også arbejdet med andre folkefærd. Ligesom du hedder, New Zealand har jeg været meget involveret i det latinamerikanske og hele det mediterrane område. Og generelt er min holdning, at arbejdsløshed for dem måske ikke er lige så slemt, som det er for os. For det første, fordi de har en langt mere kollektiv identitet. For det andet, fordi at identiteten er rettet mere over mod familien, end det egentlig er mod jobbet. Det er altså bare noget, jeg har observeret, men jeg giver ret i det. Men når du sidder i en gruppe med marmedyr, selvom de ikke kører teams, og kommer fra den konservative del af erhvervslivet, lige pludselig så kommer den en beskæmmende følelse her med, gud nej, jeg er jo arbejdsløs, ikke? Så hvordan pokker får vi omdefinering i gang? Hvad kan jeg definere mig selv ud fra, i og med, at vi her i Danmark, specielt i Nord- og Centraleuropa, definerer os selv ud fra job, og der er i princippet ikke nogen forskel mellem mænd og kvinder på det punkt her, når vi først har haft joboplevelsen og jobopfordringen. Så hvordan kan man omdefinering i gang? Hvordan skal du gøre din nye identitet? Jeg mener, du snakker med basen, der sagde, hvordan gør du det? Tak for at spørge. Altså det er blandt andet, jeg vil gerne komme med et svar på det. Altså, jeg spørger, at funktionerer, at det er meget alvorligt. Jo, men du foregriber det bare lidt. Det er fordi, der er en hel masse oplysninger, en hel masse information, som jeg har bygget ind i det her foredrag. Okay. Så vi kommer til det, og det kan man sige, det er ikke fordi, jeg har fundet de vise sten. I hvert fald ikke dem alle sammen. Men jeg vil meget gerne svare på det spørgsmål. Det resten af foredraget skulle gerne kunne fungere som sådan. Okay, fint. Altså, jeg er helt enig med dig, at det er vigtigt perspektiv at få med ind over også, at her i Vesten, der på godt og ondt, er vi blevet mere individualiseret end mange andre steder i verden, hvor identitetsopfattelsen er mere kollektiv, enten i familien og eller i lokalt samfund. Men vi er tidsrige relativt set til mennesker, der er i arbejde. Påstår jeg. Og det er det, der er en vigtig faktor, og det er det, vi skal udnytte bedst muligt. At det er i den situation, hvor vi skal være projektet af vores egen liv for at komme videre, og vi har det vigtigste værktøj til det, vi har tiden. Men, der sker så meget derude. Jeg kan glæde mig til at se, om der er nogen, der er uenige i lige præcis den her. Samfundet er i rivende forandring. Det går hurtigere og hurtigere og hurtigere, og tingene bliver mere komplekse. Vi opererer på hjemmesiden og i vores dialoger med det her begreb Information Overload Society, som vi mener, vi lever i. Kompleksiteten stiger, vokser. Både den, vi er tvunget til at forholde os til, lad os sige jobnet for eksempel, selvom okay, det er måske blevet knap så meget mere komplekst, men hele det bliver det tvungne kompleksitet og bureaukrati i forhold til, hvad arbejdsløse er blevet, er steget hen over de sidste 10 år. Det sjove er, at det også gælder for dem, der er i arbejde, og det gælder også for de fleste af os i fritid. De muligheder, vi har for interaktion med hinanden og med informationsteknologien, det kaster os ind i en mere kompleks tilværelse end bare for 10 år siden, og især for 20-30 år siden, hvis man sammenligner. Og så sker der ting også ude i den store verden, som ikke kun er med kompleksitet at gøre, der simpelthen der er store politiske forandringer i gang. Er nogen, der kunne hjælpe mig med et eksempel? Eventuelt nogen, der har hørt om noget, der er ved at ske, som er værd at bemærke, selv her fra lille Danmark? Det arabiske forår. Det arabiske forår er et rigtig, rigtig godt eksempel. Der står med blot, det er nok det vigtige i virkeligheden, ikke? Det er svært at se. Historisk overgangsfase. Ja, tak for den. Jeg læser den lige op, når der kommer ellers.
Grunden til, at det står med blåt, det er, at, at det ligger som hyperlink. Det er fordi, det linker til en ressource, som underbygger det her. Ja. Men det kan man ikke læse herinde fra de andre. Nå, okay, det er fint. Godt. Hvad er der, der står noget med blåt, så læs det lige op, ikke? Det er en aftale, det skal rettes til næste omværing af den her, det her forhold. Jeg ville også have sagt, at den her PowerPoint faktisk allerede ligger tilgængelig på hjemmesiden, hvis der er nogen af jer, der har lyst til at sætte og sidde og lade det, mens jeg taler. Det nåede jeg ikke. Men det er den sjette forudsætning, at vi er nødt til at forholde os til, at verden forandrer sig hastigt. Ikke kun bliver mere kompleks, men altså, der også sker politiske ting, som kommer til at spille ind her i verden. I det, at de fænomener, som definerer arbejdsløsheden her, det er den, vi forholder os til i dag, de er ikke unikt danske. Vi oplever en international krise, som udspiller sig her i Danmark på den danske måde. Og min opfattelse af den er, at det er lidt som om, at det er en tsunami af forandringer, som skyller ind over flere lande ude i verden. På en eller anden måde er det dog som om, der er nogle diger omkring Danmark, således at de fænomener, der udspiller sig, som forårsager for de her forandringer, de kun viser sig som krusninger, eller rettere sagt, de endnu kun har vist sig som krusninger på vandene her i Danmark. Jeg vil også kunne sige, at det er kun sådan, at det lige tør at sige. Ja, bestemt. Så det kan være, det ikke holde. Ja. Bestemt, altså det er igen, jeg hævder ikke at have ret i det her, det er bare de forudsætninger, jeg har bygget den, kan man sige, foreslåede perspektivændring, som kommer der. Hvad? Hvad har en international krise. Det hænder ofte, at vi er overkvalificerede til de jobs, vi søger, selvom det er blevet en vane for det folk, der opslår jobben, at søge folk med 3 års erfaring, selvom det lige er nyuddannet. Nogle gange er man nødt til at søge noget, som man ikke er specifikt kvalificeret til, eller måske også er overkvalificeret, fordi man skal søge sine jobs. Det er nødvendigt for at få. Men man er, i hvert fald, så er det, vi er for mange ombudet i forhold til jobs, som findes nu her. De her billeder er taget fra USA. Jeg har ikke set tilsvarende billeder, jeg har søgt på nettet. Jeg kunne ikke finde nogen i Danmark, det er jo selvfølgelig betryggende, at man ikke er nødt til at stå i kø i forbindelse med jobsøgning. Og det er jobs, det er ikke vist i banken eller sådan noget. Det her er jobkører. Jeg ved faktisk præcis, hvad det er, men jeg har set sådan et billede brugt i andre artikler omtalende 600 mennesker stående i kø til det enkelte job. Her i Danmark har hvor vi alle sammen er på internettet, der er jo 600 ansøgninger i stedet for. Ja. Er det nogle billeder, du har fundet inden for de sidste 5 år, eller hvad? Ja, det der er fra, det er de fra USA, og de er fra 2010, begge to. Okay. Hvad har du skrevet til blog, ikke? Der står ikke sådan en blog på den her, tror jeg. Okay. Jeg har ikke lagt noget link ind på. Og det her det er jo så en af de ting, som er umiddelbart negative, må man sige. Statistikkerne også her i Danmark, ikke kun i de andre EU-lande, lægger op til, at der bliver færre jobs i det hele taget. Og så har jeg en snak med Mads Varming, som er en af konsulenterne på Elekto. Han fortalte mig noget rigtig interessant, som jeg så inkorporerede i den her workshop. At i gennemsnit, tror jeg, det var en sag, i gennemsnit om året, så er der 265.000 danskere, som skifter arbejde. Men i 2010 var det tal 793.000. Jeg ved ikke, om nogen har lyst til at lave en hurtig procentudregning på, hvor mange ekstra procent det er, men der er rigtig mange, der skifter job. Muligvis fordi de vælger det, og muligvis fordi de er nødt til det. Men oven i det, så stiger arbejdsløsheden altså. Og det, igen, jeg ser det som en forudsætning, at det kommer den til at fortsætte med at gøre, fordi det er en trend, vi har set over hele Europa siden starten på finanskrisen 2007-2008. Hvad lille Danmark og os angår, så vil vi meget gerne tage fejl på det her område. Men jeg tillader mig at tage som forudsætning, at der bliver færre jobs.
Okay, det er lidt af de omhandler de områder, som vi specifikt går ind og arbejder med, og i Soul United, hvad vi gerne vil ud og fortælle folk om, hvilke folk værktøj til. Fordi især den teknologiske udvikling, både hvad angår sådan rent hardware, men også software, altså, den går så utrolig hurtigt, at ingen af os kan følge med. Der er nærmest hver eneste computerprogram, man kan købe for 5 år siden, findes i dag i en gratis udgave. I hvert fald alle dem, som mange mennesker bruger. Og ofte går der ikke andet end 1 år fra et produkt er på markedet til at findes en lovlig, open source produceret gratis variant af det. Som muligvis ikke har alle de samme features, men kan de samme vigtige ting. Og det kalder vi så den teknologifilosofi. Den måde at bruge de her værktøjer på, og finde ud af, hvad for nogen, der fungerer bedst. Altså, vi kan ikke følge med på organisationsniveau eller på institutionsniveau. Simpelthen fordi strukturerne ikke er egnet til at være i sådan en forandringsproces. Og det kan være svært nok at følge med, selv som individuel projektleder til eget liv. Nok til at udtale mig på altså generelt på alle danske virksomheders vegne. Men der er selvfølgelig nogen, der er bedre end andre. Pointen er, at der er så meget nyt tilgængeligt, og det vil altid tage et stykke tid at implementere et nyt værktøj, og tage et nyt værktøj i brug over en bred kamp i en hel institution, eller en organisation, eller en virksomhed, således at, lad os sige, det tager et halvt år, før alle har vendt sig til det nye IT-system, altså på den tid. Som er bedre egnet til. Derudover så er der også den faktor, at de fleste offentlige instanser, institutioner og organisationer er topstyret for at vide, hvilke IT-systemer de skal bruge. Og jeg har i hvert fald hørt mange mennesker, også inden for A-kasserne, som er ansat der, brokke sig over, når de får at vide, at de skal implementere et nyt IT-system. Vi kan også læse rigtig meget i danske aviser på tiden, at der brokkes op. Folk brokker sig over det inden for sundhedsvæsenet. Og altså for at gå ud og simpelthen taler i stærke vendinger om det ressourcespil, der medfører. Jamen er det så, fordi folk har ret i det, hvad de siger? Eller er det bare et argument, man bruger mod omstillingsvilligheden eller hvad? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg vil tro, at begge faktorer spiller ind. Altså primært gælder, lad os nu bare tage bibliotekssystemet, ikke? Hver kommune har sit, bibliotekssystem, suspendte søgende og viden. Altså havde de et overordnet system i det område, så ville det for mig som bruger være så meget lettere. Bare som et jævnligt eksempel. Så det ville jeg ikke have noget imod, men altså hvis du er oppe på et hospital for eksempel, da jeg gjorde rent på Gentofte Amtssygehus i slutningen af 90'erne, da jeg sidder som bijob, IBM havde udviklet speech products, og der så sad en læge med et tapebånd, indtalte det, og så blev båndet givet til en skrivemaskine dame, der sad og tastede et manuelt og skrev det ned i mappe. Altså, jeg kunne ikke, altså man skulle være temmelig dum for at modstille sig, at der er noget, der er smartere end det, der er. Men problemet er så også igen, at hvis hver region har et forskelligt system, og ikke et overordnet samlet system, jamen, så giver det selvfølgelig problemer i processen, altså ingen tvivl. Og der synes jeg, at det offentlige har været lavsigt, men det må jo ikke være ved dårlige offentlige ledere, siger kommissionen. Altså på, ja. Eller budgetter. Og det er også, folk. De vil også sidde på deres egen lille område og bestemme til. Altså, det er noget, der er begyndt at blive købt mere og mere sammen. Ja, det vi ser, kan man sige, på det private marked, på internettet, ofte, på, i hvert fald på, kan man sige, uafhængige blogs og lignende, det er, at alle typer information ret nemt med en knap ofte skal omsættes til et andet medie. Altså, du har en artikel, du synes er interessant, her, klik her og tweet den, eller klik her del på Facebook, osv. Og alle de her værktøjer er nogen, der er udviklet gratis og til brug, og de er ligesom lavet til at være så intuitivt nemme, at det her er et ikon, som man kender, klik på det, og så fungerer det på den måde, så kan du dele den information, så kan du oversætte den til et andet medie.
Og den type, kan man sige, informationstransformation fra det ene system til det andet, kunne man også godt forestille sig, at man kunne indføre således, at det ikke ville gøre så meget, om to forskellige hospitaler havde forskellige systemer, så længe det... Hvis de var kompatible. Ja, hvis de var kompatible. Du vil gerne have nogle bud på det her, men jeg tænker på forudsætningen før, når man lige går og taler om det her med at blive færre jobs. Uh-huh. Der tænker jeg på, jeg har sådan lidt med en forestilling om, at vi taler også om, at der bliver flere ældre og færre i arbejdsstyrken. Kunne man ikke formode sig, at man sådan bare nationalt i det mindste ville få gavn af det på det her, selvom der var færre jobs, hvis de får så valgt, og det er den forudsætning med det. Jo. At vi kunne redde os selv nogle jobs. Altså, det er måske bare mig, der tænker lidt. Absolut. Man kunne også forestille sig, hvis det virkelig var sådan, at der kom meget, meget mange færre jobs, kunne man også forestille sig radikale tiltag som en 30-timers arbejdsuge. Mm. Som det siger vi ja til. Nødvendigvis, der måtte afsted komme flere studieapper. Ja. Ja, jeg kunne have tænkt mig lidt på, at det du sagde med, at jeg ikke husker, hvor mange kolleger der var, der søgte nye jobs. 793, vil jeg huske. Altså, jeg synes jo bare, at det er mærkeligt, når der er blevet flere arbejdsløse, så dem, der sidder på jobben, de kunne også blive mere nervøse eller bange for deres job, ikke? På en måde, man synes det. Og så synes jeg bare, at det er utroligt, at der er mange skifter. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg kunne forestille mig, at det er det samme i andre lande også. Altså, det var meget noget, jeg hørte fra Mads, som kan man sige, ved vores samtale. Ja. Det er tit i store virksomheder, og når de står ud i en fyringsrunde, så fyrer de jo gerne en hel afdeling, og så får de ryddet ud, og så er der, lad os sige, de fyrer 200, der sidder i en hel afdeling, og så siger de, okay, nu vi åbner 100 nye arbejdspladser i andre afdelinger, som vi så kan søge ind på. Det vil sige, at de er reelt fyret, men de får besked på at søge det samme job af en eller anden. Og det, altså, det er mange mere. Det er jo en vækst i det, du siger. Ja. Men det giver jo den der rotation i, at de går ind i arbejdsløshedskøen på en uge, og så går de ind i den arbejde. Eller måske er der også tidsbegrænset ansættelse. Jeg ved det ikke, men altså det tal, Mads nævnte, det var altså 793.000, som var kommet i et nyt job. Modsat et gennemsnit på 265.000. Jeg ved ikke, hvordan I andre har det, men altså jeg undersøger også mine netværk omkring det her med store firmaer, om der er noget flow, ikke? Og der er det bare sådan, at der er ikke så mange, der er udskyld, eller så mange, der ikke ansætter simpelthen, altså der ikke opstår stillingerne. Så jeg synes bare ikke, det er et billede, jeg har kendt ind. Jamen, jeg blev også overrasket. Jeg tillod mig at bruge Mads, eller antage, at han er en valid kilde i den her sammenhæng. Arbejdsstyrken, den er jo på 2,8 millioner mennesker. Det er altså mere med fjerde, der skifter job. I 2010, det er jo holdt op. Det tror jeg ikke. Det tror jeg simpelthen ikke er rigtigt. Det kunne godt være, at jeg skulle have faktatjekket den der. Mads Warming er... Han er chefkonsulent hos Elektro. Hvor lang tid holder I normalt et job? Han har jeres gennemsnit i 15 år. Jeg tror, at det er længere end nu. Nej, det er nok. Vi hopper lige videre til den næste, fordi altså, alle de her pointer kan vi komme ind på i forbindelse med det, der kommer. Det er så det her, hvor vi gerne vil ind på banen og får andre til at komme ind på banen, fordi på baggrund af de her 10 ting, vi har gennemgået, så er der i Danmark brug for en lidt mere bevidst og målrettet vidensdeling om nye teknologiske muligheder og dilemmaer til gavn for samfundsudviklingen. Uanset hvem der måtte stå for det, så det er for mig relativt tydeligt, at der er noget at hente, hvis der kan komme bedre integration mellem forskellige systemer. Og det kommer vi så også ind på senere, hvad kan man gøre for at tilhjælpe det. Den sidste forudsætning for det, vi skal gøre i dag. En ændring af systemer hen imod mindre kontrol, mere tillid, mindre ressourcespil og større effektivitet kan kun ske gennem medborgeres vilje og virke. Og hvad mener man med det? Jeg mener, at det er simpelthen mennesker, der tager ansvar og så forsøger at gøre det her. Tager et initiativ og står lidt frem i en eller anden sammenhæng og siger, at noget bør ændre sig her. Jeg læste lige, inden jeg gik i gang herude, der er et opslag, jeg får klippet ud fra Politikken om kommuneledere, som har
som beliget udmeldingen fra de radikale om, at nu skal det her system der også gås efter i søvnene. Og det, ja, kunne det virkelig, virkelig, virkelig godt trænge til. Og det er svært at forestille sig, at det bliver mere bureaukratisk og mindre kraftigt. Der var også andre politikere, som udtalte sig og sagde, jamen, altså, vi selvfølgelig ser positivt på, at der skal gøres noget ved det her, fordi det vil være politisk selvmord at sige noget andet. Men lad os lige, det passer ikke, lad os lige passe lidt på med at slække på den her kontrol alligevel, og bare give tillid til de arbejdsløse om, at de bruger deres tid mest fornuftigt i forhold til at få et job. Og der er altså, jeg påstår, forudsætning, jeg bygger noget i gommet på, at det er kun, når medborgere tager det ansvar. Det er ikke noget, vi får på hverken automatisk serveret på hverken blå eller rød blok. Og igen, jeg vil ikke have noget imod at tage fejl på det her punkt. Men det kan også nemt være, at vi får en politisk serveret løsning på altså et mindre byråkratisk og mere velfungerende arbejdsløshedssystem. Og så vil jeg jo så dække mig ind med at påstå, at det er en politiker, som tager et medborgeransvar. Som muligvis også risikerer hele sin karriere for at tvinge det her igennem. Og jeg vil se det, før jeg tror, at de radikale får gennemtrumfet, at der kommer en forandring i det her system. Og jeg vil gerne se. Og det var det. Det var de forudsætninger. Så hvad gør vi så? Hvordan kommer vi videre? Det jeg vil snakke om resten af dagen i dag. Nej, resten af det, der foregår. Det vil jeg gerne vil åbne en dialog om, det er at se det at være arbejdsløs, som at være vidensdeler. Det vil jeg bare ignorere det første men, første ord. Der er, vi er ikke arbejdsløse, nej. Vi deler viden. Især der os, som sidder i den her ende, som er, hvad man må kalde de veluddannede. De velbegavede arbejdsløse, ikke? Også som man ikke rigtig kan forstå, hvorfor vi også sidder her. Eller i hvert fald synes, det er en synd og skam, fordi hvis bare vi får, når bare vi får chancen, så giver vi den altså en skam. Ja, nogen der har hørt om Nikola Tesla? Nikola Tesla. Ja, du informerer om ganske kort for folk, der ikke har hørt om ham. Hvem er han? Han var oprindeligt tjek, tror jeg nok, men han boede i USA. Og han var oprindeligt en forsker, men han havde forstand på altså business, hvor han brugte sin forskning til, hvad skal man sige, også produkter, som bliver brugt. Altså, grunden til, at jeg hører med, det var, at han var lidt forud for sin tid, og nogle af hans opfindelser troede industrien, for at sige det ganske, ganske kort. Og så blev han gjort arbejdsløs og røg i eksil for at kunne fortsætte sin forskning. Og i historien, den officielle, har man ikke hørt ret meget om ham. Han skal selv. Han er en af de historiske personer, han selv skal ud og ville finde noget information. Så kan man også nemt gøre i dag, hvor vi har et fri internet. Og det her ved siden af, det er så eksempel på en privat amatør, som har brugt noget af sin tidsrigdom til at lige bygge en sjov lille hipstergemst ud fra nogle af Teslas arbejdstegninger. Hvad var det, han blev afskediget på? Eller blev... Ah, ja. Kørte ud på et tidsspur. Ganske simpelthen, at han begyndte at forske inden for at have nogle maskiner, som pegede i retning af, at der var en energikilde, som ikke var baseret på olie eller kul eller nogle kemiske processer. Bare ikke heller var atomkraft, som vi kender det, men som der var værd at udnytte og forske mere i. Og det blev der ikke rigtig gjort. Ret mange universiteter, faktisk nogle universiteter, efter at han blev sendt ud af USA. Altså ifølge Wikipedia, hvis man nu lige skal gøre det, så står der, at han har opfundet vækstestrømsmotoren og radioen. Så vi burde have hørt om ham, ikke? Ja. Hvad har du tænkt om? Det er ikke noget med, at han troede økonomien. Det er den, han troede, altså
hvis man brugte den energikilde, som han havde forsket i, ville det få gratis energi? Ja, det er i hvert fald true olieindustrien, kunne man forestille sig. Det er det, jeg har hørt om. Altså, hvis hans forskning på den her energikilde ikke var baseret på verden fossile brændstoffer eller kemiske processer, hvad i alverden gør den så baseret på? Står der noget på Wikipedia? Ja, står der, at han var opfinder af elektroingeniører, han var særligt som amerikansk fysiker, som det også blev sagt, og ja, han opfandt på basis af moderne AC-systemer. Måske skulle man søge på også på nogle andre kilder end Wikipedia for at få ja, tak for en del af historien. Det vil jeg komme ind på, for det er tidsspring. Det var bare for at vise et eksempel på en som tog medborgeransvar og måtte bøde lidt for det, fordi han er bare forud for sin tid. Vidensdeler. Hvad er det, og hvorfor er det værd for jer at bruge resten af det her foredrag tid på at lytte til, hvad præsentationen er det, og overveje? Det er drømmejob, kan jeg også sige. Som vidensdeler samarbejder du både kreativt og frivilligt med andre, med vælger, musikken, netværk, direkte om dine interesser, og så søger du jobs i forlængelse af det her. Det er også drømmestudiet, når man er vidensdeler, fordi du efteruddanner dig inden for de områder, som interesserer dig, løbende og på din egen måde. Og det kan bruges som til at udøve det, jeg kalder ansvarligt medborgerskab. Det er at yde en samfundstjeneste ved målrettet at formidle ny viden til et dansk publikum. Kan man sige det? Vi kan alle sammen engelsk, og vi kan alle sammen formodentlig godt engelsk. Det kan de fleste i Danmark. Men vi har et dansk sprog, vi har en dansk kultur, det har vi. Altså, det var en god grund til, og der er også en god grund til at holde fast i det. Så det at finde viden på det internationale marked og plan, og så formidle det på dansk i Danmark, det er der behov for. Ja, vi har rigtig mange institutioner og organisationer, som gør det her. Jeg hævder dog stadig, at der er behov for, at der er et marked for en mere bevidst og mere målrettet måde at gøre det her på, som følger med tid, og som kan skabe en situation, hvor man kan følge med tid, og ikke blive låst fast af en organisations arbejdstid. Ny viden. Nå, det sidste nej, det er så kernetingen af identitet, som jeg også kommer tilbage til. Som vidensdeler, så får man netop en identitet. Bliv mere bevidst om dit eget værd i det, du har dagligt virke. Det er et andet ord, som jeg gerne vil frem fra skattekisten af gamle glemte danske ord, som ikke rigtig bliver brugt længere. Er nogen, der ved, hvad virke betyder i forhold til for eksempel arbejde? Jeg definerer det som et arbejde, som man tager valgt, som man brænder for, og som giver mening. Og det er det. Jeg præsenterer for jer, hvordan gør man det her? Hvordan bliver man vidensdeler? I virkeligheden er vi det alle sammen. Hvordan gør man det mere bevidste målret? Nu går vi så i gang med den anden sektion, målrettet sparring. Og det er simpelthen for at præsentere en kort lille teknik, som jeg selv har udviklet. Bare en systematisering af det, folk gør, når de mødes og sparer og netværker. HPS. Historie, perspektiv og strategi. Man starter med, når man møder en eller anden, som man gerne vil dele noget med, har en idé om din baggrund, din viden og min. Hvis man nu lige kombinerer dem og finder ud af, hvad kan vi give hinanden, hvad kan vi hjælpe hinanden med bedst og mest effektivt. Hvis man kan starte med at fortælle en historie, vælg udvælg en livsperiode og fortælle historien om det, med op- og nedture, hvad det nu ellers måtte være, der er detaljer. Så starter man den udveksling på i tillid til hinanden, altså i et trygt interaktionsrum, hvor man starter med at melde ud og sige, her er jeg, det er sådan, det er sammen. Og så kan man så i fællesskab, på baggrund af det, formulere gode og dårlige erfaringer, de her oplevelser, har givet os, en historie, man starter med, og som man gerne vil dele med andre, og på baggrund
af de perspektiver, så lægger man så strategien for fremtiden. Hvad? Okay, de erfaringer er delt. Hvad bør jeg ændre? Hvad bør jeg prøve? Hvad er det nye tiltag, jeg bør sætte i værk eller tage til mig? For at se, om det virker for at komme videre. Igen, ja. Hvad er en dårlig erfaring? Nogle har nogle eksempler. Nogle der har nogle dårlige erfaringer. I sparringsområdet. I sparringsområdet. Jeg blev fyret engang, da jeg var arbejdet på sygehuset. Den ene gang nogensinde er blevet fyret. Det var et stort nederlag, og det slog mig ud. Fordi det var et halvt år siden, jeg blev ansat i det firma, og jeg var cykelhud på samme måde, som jeg havde været i det forrige firma. Og det var åbenbart ikke den rette måde at være det på, fordi den nye leder af den afdeling. Og det, der især var ubehageligt ved det, det var ikke, at der ikke har været noget, der ligger op til det. Der er ikke været nogen advarsler eller besked på at rette ind. Jeg blev bare fint. Og jeg fik ikke snakket med nogen af mine kolleger om det her, fordi det gik så hurtigt. Og fordi jeg havde travlt med at finde det næste job. Jeg fik ikke snakket med nogen af mine tidligere kolleger om det. Og det ville jeg egentlig i dag gerne have gjort anderledes. Begrundelsen var både antallet af sygedage, som så vidt jeg husker var mindre i det her firma, der havde været tidligere. Der er sygehus har generelt mange sygedage, fordi det er hårdt, især mindre. Og også kan man sige, at jeg insisterede på at have et eller andet dekoration på, når jeg kørte rundt. Sygehus værner ofte også en del af deres identitet. Så de, altså, nogen accepterer kun at køre rundt i det her grønne nylonsæt, eller hvilken farve nu er, man har på, men mange, når de bliver lidt ældre på gaden, pynter sig på en eller anden måde. Identiteten er vigtig i den branche. Og det, ja, jeg ved ikke, om det var min øreringe, som stammebånd, jeg bandt rundt om dragten, eller hvad det nu var, men det var også en del af begrundelsen. Det kan godt være, det er en lille smule pedantisk eller bedre, men jeg tænker bare, at hvis man nu sagde, at vi formulerer, hvilke gode og dårlige oplevelser, og hvilke erfaringer, der ligger i forlængelse af det, eller man formulerer det, jeg tænker, at i virkeligheden er sådan en dårlig oplevelse, hvor man ikke fik det der, hvor det skete meget pludselig, er jo, da der er måske grobund for nogle ret gode erfaring. Ja. Og det er måske den erfaring, vi er ude efter at lyst. Du har ret i, jeg bør gå ind og ændre den. Jeg bør gå ind og ændre den formulering i forhold til næste gang. Jeg tænker bare en dårlig erfaring. I virkeligheden så er det jo alle de der mange gange, at de knups, vi får ved livet. Enten det er på arbejds- eller privat, ikke? Som på nogle måder giver os nogle erfaring. Som ja, nej, men jeg har virkelig nok min gode og dårlige oplevelser. Ja. Hvilke erfaringer man kan basere det på. Okay. Det var sådan et, hvor det ligesom der. Først så har jeg også planlagt at give et par eksempler fra min egen historie. På hvordan den her strategi kan benyttes. Er nogen herinde, der enten er nyuddannet eller nyledig? Nej, det var jeg også en gang i arbejdslivssystemet, og det er lidt som om, man står lidt uskarpt. Man er ikke helt på sikker grund endnu. Dengang jeg var nyuddannet og nyledig, det var ikke særlig sjovt. Det her er en af dem, de slides, der er overloadet med tekst, jeg ved godt. Men jeg stod og havde ingen fast karriereplan, da jeg var færdig på engelsk studiet. Jeg havde ikke nogen erfaring overhovedet med at lave CV og ansøgninger. Alle de jobs og studiejobs, jeg har haft før, dem havde jeg fået, det jeg dukker op og sige. Og jeg havde ingen erfaring med uopfordret jobsøgning. Det er ikke helt rigtigt. Jeg har fået nogle cykelbudjobs tilbage i starten af 20'erne ved at dukke op og sige, jeg sulter, og jeg kan cykle over. Og så udbygge det lidt. Jeg har ikke søgt nogen rigtige jobs. Ikke nogen på baggrund af min uddannelse. Ikke nogen, der skulle være en del af en karriereplan overhovedet, da jeg var lige gerne. Jeg følte mig meget som en fisk på land. Og det jeg kan se nu, når jeg kigger tilbage på den tid, det var, at jeg perspektiver på det, jeg var. Trænet til at opfylde institutionens krav. Der har man under uddannelse, så skal man op til eksamener. Så ved man, hvad man har forhold til. Man
skynder sig at læse så meget pensum, at man kan nå en uge før, og så starter et 10- og 12-tal hjem. Og selvfølgelig har jeg læst alt det, der er interesseret en undervejs i løbet af det års semester. Jeg var ikke vel rustet til at definere mine egne initiativer, og til at tage egne initiativer, kan jeg også se. Det ville jeg ikke have sagt om mig selv dengang, men relativt set, så var jeg blevet institutionaliseret. Jeg havde været de sidste 5 år i en tilstand, i en identitet som studerende, hvor jeg kun behøvede at opfylde de krav, som institutionen satte. Og så gjorde jeg det på min egen måde inden for de rammer. Det er sådan, jeg er. Men at definere mine egne initiativer, som man f.eks. skat, når man skal ud og søge jobs uopfordret, det var jeg ikke særlig god til. Så jeg havde med afvendt, at løsninger blev serveret, og jeg var så heldig, at min specialevejleder kendte mennesker, og en af dem var ansat på Frederiksberg HF, og de manglede engelsklærer hos vikar, og der fik jeg så et job. Hun ringede faktisk til mig, mens jeg stod i hende som Aarhus, og ved at købe shorts til sommerferien. Så det var ikke særlig svært, og jeg slap hurtigt ud af den der situation. Det er ikke godt at vide, hvor længe jeg havde været i den, hvis ikke det var sket. Og det kan man sige, når jeg kigger på den strategi, jeg ville anbefale, hvis jeg skulle kigge tilbage og give mig selv råd i den situation, hvis ikke jeg havde fået job og serveret på et sølvfad. Det er at opsøge direkte personlig sparring med erfarne ledige og eksperimentere, hele tiden eksperimentere med forskellige måder at lave CV og ansøgninger på. Og gerne ringe og følge op, når man får sit afslag. Simpelthen bare også for at tjekke, at det ikke er et standardafslag. Altså, de faktisk har læst ansøgningen. Så man kan ringe og få noget sparring og noget feedback på det. Eller benytte sig af de tilbud, som kan man sige, der er her i Jobkanonen, som er rigtig, rigtig fornuftigt. Ikke? Det er at få sparring, inden man sender det afsted. Og det kan vi altså også benytte hinanden til. Især der også, der har noget erfaring med at skrive de her tjenester. Og så arbejde målrettet med at udvide netværk. Og strategier til det kommer vi også ind på senere, fordi det holder aldrig op med at være en god idé, at kunne arbejde målrettet med at udvide sit netværk. Min anden dagpengeperiode, da jeg kom tilbage efter mit første års vikariat, som var fuldtid, 4 hold, det var faktisk en ret hård myser det år. Jeg var lige ved at sige op efter 2 uger, fordi jeg bare ikke kunne klare det, men tog mig så sammen. Jeg var ikke rustet til at undervise på HF, slet ikke 4 hold på fuldtid. Jeg har aldrig prøvet at undervise på det niveau før, og havde ikke ret meget undervisning, så faktisk selv. Og ja, jeg blev bedre til det, men det var svært i starten. Men efter det år, der kom jeg så tilbage på dagpenge. Og det havde jeg egentlig ikke så meget imod. For jeg havde nået at lære systemet lidt at kende. Og det var faktisk efter det her år, hvor jeg stressede en hel del. Men jeg var nødt til det, fordi jeg havde arbejdet lidt gæld i forbindelse med en bolig, som jeg var nødt til at betale af. Det lykkedes mig lidt på det år. Og pludselig så var en situation, hvor jeg slap i dag, og det havde råd til at leve relativt komfortabelt af dagpenge. Der er der så måske ikke så svært i det her på det tidspunkt, ikke langt havde min kæreste, familie og boede i kollektiv. Så kan man godt leve som en konge på dagpenge, hvis ikke man skruer sit forbrug alt for højt op. Så dengang, der var ikke så motiveret til at søge med lys og lygte, blandt andet fordi, der var der også 4 år, jeg kigger og kigger frem til. Det er længe, når man er i slutningen af 20'erne. Så dagpenge var lidt en sovepude for mig på det tidspunkt. Det er jo ikke svært, det er bare et system, man skal afkode, så det tog mig ikke særlig lang tid at finde en måde at søge 4 jobs om ugen, som jeg skulle dengang på 10 minutter. Og så havde jeg masser af tid til at udfolde mine kreative lyster. Okay, altså de fleste andre ansøgte job? Ja, altså det er ikke en af dem. Kom aldrig til en jobsamtale på en eneste af dem. Men det var heller ikke nogen, der stillede spørgsmålstegn. Og det var det, jeg gerne ville. Og
Ja. De her kreative lyster kan vi altid, hvis der er nogen, der spørger til det, komme ind på, hvad det var, det bestod af. Men den, hvis der er nogen, der er i en tilsvarende situation, eller nogensinde befinder sig i en sådan, at de egentlig har det okay, og de ikke er alt for bekymrede, og de føler lidt, at det er været på dagpenge. Det er ikke stressen. Jamen altså, så tag noget ansvar i lokalmiljøet. Eller dyrk noget sport. Det vil jeg virkelig gerne. Det råder jeg virkelig gerne i mig selv dengang. Jeg vil også gerne bruge lidt mere tid på min familie, når jeg nu havde så meget af det. Men det var ikke prioritet i den periode. Jeg havde et ganske udmærket netværk, men jeg gjorde ikke noget ved rigtigt. Jeg udnyttede det ikke, og jeg udviklede det. Og så de her to, som vi gerne vil snakke om, løntilskud og efteruddannelse. Jeg benyttede mig faktisk af et tilbud undervejs den her periode, og tog en projektlederuddannelse på Niels Brock. 6 ugers kursus, hvor man får tilskuddet. Og altså, 6 uger, ganske fornuftigt. Vi var en, hvor de fleste, der var på det kursus, hvis ikke alle var i samme situation som mig, de var arbejdsløse. Og ligesom herinde, så var det en tror jeg, ja, bare cirka lige så mange, som jeg er i det her lokale nu. Og det var en meget bred palette af mennesker og med mange forskellige typer erfaringer og livssituationer. Og det berigede det kursus en hel del, især i gruppearbejder. Det var en af de steder, hvor jeg opdagede, at når man er et sted og kommer fast sted, hvor og laver og samarbejder med mennesker, som har helt andre erfaringer end en selv. Nøj, hvor kan man lære hurtigt af det? Faktisk var det mere, den del af det mere givetigt end selve kurset. Vi fik 3 bøger. Den ene mere røgkedelig end den anden, så fik gratis at kunne tage hjem. Og så gik vi via en endeløs slides powerpoints igennem det vigtige del af det materiale, som var i bøgerne. Og det gik op for mig, det at være projektleder, det er at være husmor. Glorificeret. Man holder styr på ting og laver en tidstabel og skal administrere sin egen og andres tid. Og det er der en masse fede IT-værktøjer til, og det kan man kloge sig om side efter side efter side, men det er det, der er i det. Og nogen er gode til det, og andre kan blive gode til det, og nogen kan ikke blive det for stress. Og det, da det faktisk gik op for mig, kombineret med det faktum, at hvad jeg vidste, da jeg meldte mig til kurset, at han, der udbød det, eller han, der underviste os på Niels Brock, var min tidligere uddannet, som jeg havde udmærket i forhold til. Der lykkedes det mig, at via de powerpoints, der var, og via at spare med de mennesker, som var på kurset, at jeg er rigtig meget og utrolig glad for den oplevelse. De sidste 5 uger, de 6, åbnede jeg faktisk ikke bøgerne, og det stoppede mig ikke fra at få 10. Fordi det var, ja, det var trods alt noget, jeg kunne med min egen universitetsuddannelse. Det var godt til en okay eksamen. Og jeg fik det, jeg gerne ville ud af det kursus. Men det her, som er det vigtige, og det er det, jeg påstår, der er hele motivationen for at tage enten et løntilskudsjob eller en efteruddannelse. Det er, at man lærer noget nyt, og man får det dokumenteret. Således at det står på CV'et, således at det bliver en del af den identitet, man bruger, eller man er nødt til at have for at søge nogle jobs, eller i hvert fald for at få. Ja? Bare lige for at være rollefilaterende, men det bekymrer mig virkelig. Jeg var på kurset socialpsykologi, og der havde vi en autoriseret eksamen for Københavns Erhvervspsykologi, og jeg fik 11. Fint nok. Så har jeg så været på et andet kursus med økonomi og IT, og det var som princip sagde også ganske godt, men vi fik så bare et deltagerbevis bagefter. Og det var jeg usikker med, fordi jeg ved i princippet ikke, om hvad jeg egentlig har taget med fra det her kursusforløb. Så spørgsmålet er, når du siger, at dokumentere det. Altså, hvad lægger du egentlig i det for mig? Jeg vil hellere have en karakter, fordi så ved jeg, om jeg har forstået det, eller om jeg ikke har forstået det. Så ved jeg, hvor de svage punkter er, hvor jeg skal sætte ind eller ej. Overhovedet ikke. En karakter kan være rigtig god, så er det en god
karakter til at styrke den her identitet af, eller til at give en et opmuntring, et opsprit, bare til at komme videre. Hey, jeg kan noget, ikke? Jeg kan bruges til noget, jeg kan lære nyt, altså få en god karakter for det. Men min point med det her er, at det er kernen i enten løntilskud eller efteruddannelse. Det er, at man får noget nyt, man får noget sparring, man får et samarbejdsrum med nogle andre mennesker, som giver en identiteten, og at man så kan få det dokumenteret. Og det, hvordan man dokumenterer det, og alternativet til løntilskud og efteruddannelse, det er det, resten af oplægget handler om. Men du bare kan det erfaring inden for et eller andet bestemt, i stedet for en eller anden karakter for en arbejdsgiver, er det ikke særlig væsentligt. Efter et løntilskudsjob? Ja, eller et kursus, nu bliver der sagt, at der er ikke nogen karakter på kursus, altså, ja, altså ikke så væsentligt. Nej, jeg er faktisk enig, og det jeg gerne vil videre til, det er, at der er effektivere og bedre måder, mere konstruktive måder, mere samfundsgavnlige måder end der, at lære noget nyt og dokumentere det på. Det er det, der ligger i at lære vidensdeler. Så hvis man har ser andre perspektiver i, at enten gå i løntilskud, eller tage en efteruddannelse, så der kan du have en god grund til at prøve det. Men altså, hvis man kan acceptere at være i en situation, hvor vi er projektledere af vores eget liv, det mener vi alle sammen, ja. Eller i hvert fald det er det perspektiv, vi kan lægge på den situation, vi sidder i, jamen så er der måder at lære noget nyt og dokumentere det på, som giver baghjul til løntilskud og til efteruddannelse. Og det er så det her. Det er det, vi laver i Soul United, som jeg har lige op til. Det er vidensdeling som value creation. Det er tredje gang, jeg kom tilbage på dagpenge. Der var jeg nu. Det gjorde jeg ved at sige mit job op. Jeg var gymnasielærer på Aurehøj. Og det var, fik jeg vide fra en masse kolleger inden for den branche, det var ret godt scoret. Det var et af de top 3 offentlige gymnasier i Danmark. Og det var faktisk en ret god arbejdsplads. Det var noget bedre undervisnings- og arbejdsforhold, end jeg havde oplevet de andre steder, jeg havde været. Men jeg sagde mit job op, da jeg fik anledningen til at deltage i det her tværfaglige kollaborative research-projekt, som er gået hen og blevet til det, vi kalder Soul United. En mindre filosofisk tænketank. Det får jeg nok lige udviklet. Men altså, når man kan sælge vidensdeling, det her gang nu, som value creation, at det vi gør, det har værdi for andre, og det er derfor vi gør det, det virker, og det brænder sig. Så kan man få frihed inden for jobnet. Det er nogle konkrete strategier, som man kan benytte sig af, som vi kommer til. Og det er dem, altså, det er det der belønning for at sidde og høre på alt det her, der er lige været til. Og det er, ja, der er flere end der nærmest du er på plads til her i strategidelen, så find jer andre, lad bruge et virtuelt kontor osv. osv. Det er der. Det var jeg faktisk nødt til at lave nogle flere slides om, fordi jeg ville også sige, okay, det skal give mening, så nu må det kunne kommunikeres lidt bedre, lidt klarere. Find de rette samarbejdspartnere. Det var det, der var hele nøglen for mit vedkommende, at jeg gennem mit netværk kom i kontakt med nogle mennesker, som fik mig til at kigge i en anden retning, til at begynde at informere mig selv om nogle ting, der interesserede mig via internettet, og det startede sådan en helt proces, hvor pludselig sov jeg ikke så meget om natten, fordi jeg begyndte at brænde så meget for at efteruddanne mig selv på mine egne præmisser. Selvom jeg var i arbejde, at jeg bare ikke havde tid til at sove. Og derfor, da det havde stået på et par måneder, så var det en væsentlig faktor i forhold til, hvor jeg følte, jeg var nødt til at sige mit job op, fordi jeg nåede ikke at blive en dårlig underviser, men jeg kunne ikke lægge så meget energi og passion i det, som jeg følte, det arbejde fortjente. Fordi jeg mente noget med det, da jeg underviste, og jeg mener også noget med at stå her i dag. Men det er ligesom det vigtige. Hvis du skal få det til at fungere, ikke? Altså hvis du skal bygge dig selv identitet som vidensdeler, og så lære noget nyt, målrettet og dokumentere det, så mener jeg, at det største tjeneste, man kan gøre sig selv, det er at finde nogle samarbejdspartnere, finde nogen, som deler ens interesse, finde nogen, som deler ens passion.
og som er i en, en situation, det kan være, at de er studerende, det kan være, at de er arbejdsløse, de kan simpelthen være de pensionister, eller på revalidering, eller en eller anden overførselsindkomst, eller i arbejde, men, det fungerer bedst, ved at antage, det fungerer for os, når man finder nogen, der er tidsrige, og som har ikke kun lysten og muligheden, men, også tiden til at engagere sig i sådan et projekt her, som, som kan få sit eget liv, gerne skulle få sit eget liv og sin egen præs i sin tid, og også gerne mod, et projekt, der kan overleve. At man kommer ud af arbejdsløshedssituationen, at man får et job på baggrund af det her. At det ikke er det samme som, at det samarbejde, den udenstilling, bare falder fra hinanden. Det er jo blandt andet noget, man kan sikre sig ved, at det er at gøre det i en gruppe. Og så der, find den rette niche. Når du finder nogen, altså, som du klikker med, som gerne vil arbejde sammen om, hvor, I deler interesser, jamen, så find en måde at vinkle det her på. Ligesom at skrive en opgave på universitetet. Find en problemformulering. Hvad kan vi sætte os ned og research? Hvad kan vi sætte os ned og at undersøge? Fordi altså, sådan efteruddanning her, altså med alle vores baggrunde, især hvis vi samlede os i en lille målrettet gruppe, som lige nåede, altså har vi virkelig brug for flere, der stiller sig op og vil fortælle os, hvordan vi skal lære noget. Det mener jeg ikke. Altså, vi har kun brug for anledningen til at bruge de evner, vi allerede har, til at informere os selv. Og derfor, når man gør det i WoWhacks, og samarbejder med hinanden om at inspirere hinanden om det, og, deler de links og kilder, man finder, for det første, så bliver man inspireret. Men så kan man også gøre det mere effektivt, end det vil kunne gøres ved nogen institutionaliseret og organiseret form for efteruddannelse. Fordi det er ikke nødvendigvis ret ind efter lave fællesnævner, men det bliver undervist på en måde, som skal kunne fange og rumme alle. Og hvis man specialiserer sig inden for et område, altså finde sin egen indre navn frem og sige det her, der er kommet en ny teknologi på det her felt, eller der er nogle, muligheder der. Der er et firma i Uruguay, der gør det her på en måde, som der er ingen, der har gjort i Danmark endnu. Jamen, så er der brug for den viden her i Danmark. Og så er det netop tidsrige mennesker, som kan vælge at sige, hey, den lige kaster jeg mig over, eller den kaster vi os over. Fordi vi kan altså beskrive det her bedre end nogen andre. Og så er det så, skal det dokumenteres også, og det kommer vi til. Netværk versus network. Det ja, var bare et lille meme, vi udviklede undervejsprocessen med det her, for at hjælpe os selv til at forstå det. Netværk, sådan som vi definerer det, det er alle de mennesker, som kender dig ved navn. Altså, kan forbinde dit ansigt og dit navn. Det er dit netværk. Dit network, det er alle de mennesker, som kontakter dig. Det bliver til dit network, dit netværk. Arbejde. Det er der, hvor der videre interaktion er mulig, og hvor nye muligheder og nye synergier kan opstå. Og den allerbedste måde at udvide sit netværk på, at skabe et nyt network for sig selv, det er den uopfordrede henvendelse, som Anna Nyborg også snakker meget om. Altså hun beskriver noget, som at hvor igen, jeg skal arbejde, research dig frem til, hvad er dit drømmejob, og så kim direktørerne på inden for den branche ned, og pres på, sælg dig selv, så får du et job. Og jeg tror, det vil virke for mange at gå frem på den måde. Det her, det er et bud på, hvordan man kan indtage den identitet, man kan faktisk leve det drømmejob, allerede inden man bliver ansat. Okay. Jamen, altså, hvis man går ud og begynder at definere sit eget drømmejob, som altså, igen, hvad vil være mit drømmejob? Det vil være at arbejde inden for mit interessefelt, der hvor jeg synes, det jeg brænder mest for, det jeg er mest passioneret omkring, det jeg synes, der er mest interessant. Og så arbejde med formidlingen af det, fordi jeg godt kan lide at kommunikere, og jeg elsker at være i dialog. Jeg elsker at være nyt. Det vil være mit drømmejob. Altså det, jeg påstår, forsøger at eksemplificere her i dag, det er, at det er et drømmejob. Der er ingen grund til at vente på, at man bliver ansat til. Man kan tage det ansvar. Man kan forfølge den person. Hvis
man finder nogle samarbejdspartnere, som kan blive, man kan fungere i stedet i inspiration. Som gerne arbejder med det samme område. Og så er der, kan man sige, convenient inconveniencing. Det er en cute måde at sige, belejlighed på dansk. Som jeg har fundet. Det er simpelthen bare en strategi for, hvordan man kontakter mennesker. Det er præcis det samme, som Anna Nybo snakkede om. Ikke? Altså det find en eller anden måde at skabe en anledning til en uopfordret kaffesamtale på. Det er ikke så svært at være. Men det at have noget at ringe op med, det er når du ringer til den her chef, som du egentlig gerne vil have til at ansætte dig i hver anden stilling, du har udset dig som dit drømmejob. Jamen altså, så har den virket i nogle måneder, halvt år eller hvor længe det nu er, som kan man sige, uafhængig researcher inden for et netværk, inden for et samarbejde, inden for en gruppe på det her område, så har du altså også noget at fortælle den her direktør, som du gerne vil have til at give dig et job. Så ved du noget, som han kan bruge til noget, som han ikke har fundet ud af, fordi folk har ikke tid til at følge noget selv. Og det jeg så påstår er, at når folk sådan uafhængigt bestemmer sig for, okay, ja, vi skal finde ud af alt, hvad der er relevant at vide på det her område, jamen så kan det gøres mere effektivt end på nogen anden måde. Og derfor, hvis man gør det, og så skaber sådan en samarbejdsgruppe, og så når frem til det punkt, at nu har vi fundet en masse relevante kilder, vi har formidlet dem på dansk og sat dem sammen i en smart kommunikationsproduktion, det ligger der på hjemmesiden, de er klar, så giver det mening at begynde at ringe rundt og sige, at I vil gerne ansætte os, enten fast eller et projektansættelse. Og det man så også har muligheden for, det er, at det ikke kun er den perfekte uopfordrede ansøgning, man kan overkomme med, altså man kan opbygge det her, man kan inconvenience til folk på mange forskellige måder. Man kan bede dem om et interview, fordi de selvfølgelig er direktør for en virksomhed, som er ret unik på markedet, og som forfølger nogle strategier og er mere med på biten end alle mulige andre. Og det vil man gerne hædre. Jeg interviewede som en del af det opsagten til alt det her Peter Skovhus, som er en dansk direktør, som har softwarevirksomhed i Manila, Filippinerne. Det var ikke særlig svært. Det var et Skype-opkald, som vi så optog. Fordi vi havde formuleret nogle strategier for, hvordan man kører et virtuelt kontor, det vil sige gratis online kontor, man bruger til at lave sådan en research-gruppe som det her. Det vi lavede den her pakke af gratis værktøj, og forklarede, hvordan man bruger dem samlet. Og så har vi fundet nogle YouTube-videoer, som han har lagt ud for et års tid siden, hvor han snakkede om nogle af de samme ting. Der var ikke mange, der havde set det. Men ham ringede op og spurgte, om vi måtte få et interview. Han var godt nok travlt, men han var frisk alligevel om det her. Og så viste det sig så, at han bedre end vi selv nærmest skulle have gjort, forklarede, hvordan de gjorde i deres firma, og havde gjort det over lang tid. Og det blev sådan ligesom ret godt proof of concept, hvor de her ting kunne lade sig gøre. At det ikke kun var os, der havde teoretiseret dem frem, men at der var mennesker derude, der faktisk allerede gjorde det, og sparede rigtig mange penge på at gøre det. Og kan man sige, jeg ville aldrig kunne tilbyde ham min arbejdskraft, for jeg har ikke lyst til at rejse til Filippinerne. Men altså bare den halve time, vi så brugte på det Skype-opkald, jeg lærte en masse ting af det. Det viste sig at være det første interview, han nogensinde havde givet. Og det blev så en del af det her vidensdelingsprojekt, som vi har gang i for sådan en hel tid. Jeg indskyder lige, før jeg går i gang med det her. Jeg ved, som sagt, det er relativt teksttunge PowerPoint. Jeg ved, det er en hel masse information, jeg allerede har smidt ud over. Ikke så mange slides tilbage. Så minder der er nogen, der skriger på, at vi tager en pause, så prøver det, vi kører igen. Men som sagt, det her ligger også direkte tilgængeligt allerede nu på hjemmesiden, og den her video kommer op og ligge lige ved siden af, så de fungerer sammen. Så hvis der er noget af det her, der giver mening, og de synes, at der var noget ved det, så har I færdig mulighed for at gå ind og følge op på det. Og så I behøver ikke huske det altså. Okay. Ja, her står der opgradering, udvidelse og samordning af dine
avatar, til de online-profiler. Lidt nøgleord ved det her, kan man sige. Hver gang du opretter en brugerprofil et eller andet sted på en eller anden hjemmeside, så er det det, vi kalder en avatar i minformat. Det er ligegyldigt, om det er en karakter, der render rundt i World of Warcraft, måske mig, eller det er bare at logge ind på politikken.dk, så man kan kommentere på deres artikler. Det, begge dele er avatar, som giver nogle interaktionsmuligheder, som så er afhængig af den platform, det foregår på. Og der, som en del af det her, så anbefaler vi, at man samordner og samkoordinerer, hvordan de her forskellige avatarer, man har, fungerer fuldt, giver dem de samme navne, og så begynder at vidensdele og vidensformidle via dem sammenhængende, konstruktivt i forlængelse af det arbejde, man laver. Hver dag, man har mulighed for det, og det er i dag, vi er afsluttet, så det er hver dag, så lær noget nyt, men lær også noget fra dig. Før uddannelse blev institutionaliseret, først i Tyskland, begyndte den her skoleform, vi har nu, den blev opfundet for år siden. Så blev den udbredt i USA, og så kom tilbage og blev dominerende i hele Europa, i hvert fald i Vesteuropa. Det, der var traditionen før det, det er det, man i dag kalder mesterlærer. Og det er ganske enkelt, mere man udvalgte sig, en man så lærte fra af. Og den, kan man sige, det interaktionsrum, det der med at kunne tage imod direkte fra en person og give til, den mulighed har vi stadig. Det er bare at vælge at tage den rum, altså som en del af identiteten, vidensdeler, jamen så skal man kunne gå ind og ud af de roller, uden at tænke over det. Nogle dage eller nogle timer giver man noget fra sig, fordi man har noget at dele på hjertet. Men det man kan få ud af, altså mest muligt ud af, det er også bare at kunne tage den anden rolle. At kunne lide, når der er noget, der er værd at lide til. At gå i dialog, at gå i sparring der. Hvis man kan sætte sig selv ud over at have brug for den blåstempling, jeg har lært noget nyt, som man kan få fra en institution via en efteruddannelse, eller fra en arbejdsplads via løntilskudsjob. Hvis man bare kan sige, at det er vigtigt for mig at lære noget nyt, så skal jeg nok selv dokumentere, at jeg har lært. Så er hver dag især, når man er omgivet af mennesker med en masse tid og en masse kompetencer, det er et stort mulighedsfelt at lære. Det der med at lære noget nyt, jeg går i allerhøjeste grad ind for det. Men skal det være noget, at du også skal have fra en institution, eller fra et virksomhedspraktik, eller efteruddannelse? Når jeg kommer hjem herfra, så har jeg mit læsepensum hver dag, hvor jeg forsøger at holde mig opdateret med hensyn til internationale handel inden for mit speciale område. Det er udviklingen f.eks. i Latinamerika. Dokumenterer det? Nej, jeg kan ikke dokumentere det. Bliver jeg klogere af det i allerhøjeste grad? Gør jeg noget for mig selv? Ligeledes. Så spørgsmålet er, skal det altid komme fra en institution eller en lønningsjob, eller hvor ved jeg? Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Altså det jeg står her og... Jeg vil sige, vi har nogle samme profil. De eneste jobsamtaler, jeg har været til, det er jo også, at man har taget telefonen og ringet til dem og kommet ind. Og hvis man fyrer noget fornuftigt af, så må de også ind til en person samtale. Så det ligger i måde, du selv er selv på. Ja, men altså, spørgsmålet er, om det hele tiden skal være det her dokumenteret vidensudvikling. Det der med at dokumentere, at man har for det, det er ikke engang nødvendigt, hvis du kan bevise det over for den person, du så søger ansættelse hos. Men det vi så har valgt at gøre, det er det, vi vil opfordre til, det er at lære sig, kan man sige, nogle af de her meget nemme, intuitive, gratis IT-værktøjer, f.eks. lave en hjemmeside WordPress, det er noget, jeg kommer til. Fordi så ligger det som online visitkort. Så når du har den her henvendelse, altså, så har du også den backup med en historicitet, der ligger som, ja, vi har arbejdet med det her i et halvt år, og du kan se det
der på hjemmesiden, så lægger man de mest relevante links ind i den mail, man sender som opfølgning på, på det opkald, man lige har taget. At dokumentere det selv, når I er noget nyt, og så dele det med andre. Altså, det er jo ikke, jeg kunne bare, at du interesserer dig for det, og at du informerer dig selv på den måde, fordi du synes, det er vigtigt. Altså, det, men også fordi jeg er i konkurrence med andre, ikke? Jeg ved godt, hvor det er med samarbejde, men jeg kan heller ikke tillade mig bare at hvile på min viden, fordi da jeg står kandidatafhandling, det er, hvad skal man sige, et blik, eller et udsnit af øjeblikket, hvordan tingene fungerer der nu, og allerede 3 år efter kan jeg se nogle forandringer. Så den viden, du producerer, det er øjebliksviden, og så går man altså videre. Så der sker noget, som du ser til hele tiden. Ja. Og altså, så kan jeg jo selv bestemme, om jeg vil smide benene op på kaffebordet, eller om jeg vil være med. Og jeg vil være med. Præcis. Okay? Noget af det, der var så utroligt inspirerende ved at komme herned, det er mit tredje generelle jobsøgningskursus. Og det, et er, at det, må sige, det er det bedste tilbud, jeg har stødt på, og det vinder stærkt på det sammenligningsgrundlag, jeg har. Nogle af de historier, jeg har hørt om andre aktiveringstiltag, er grueopvækkende. Så det er også en del af det, jeg hævder, at vi er ret rige, vi er ret privilegerede, som får lov til at være tidsrige her. Så, det er jo så også opdaget ved at gå i sparring med rigtig mange mennesker hernede. Nu er det 4. uge, og jeg har fået så meget netværksudvidelse, der nærmest bare kommer rende af sig selv. Men det er, at rigtig mange af os, vi allerede gør sådan her. Vi er i gang med det her game. Det er simpelthen bare at beskrive det i en sammenhæng, jeg gerne vil gøre i dag, samt give anledning til at overveje det bevidste, målrettede samarbejde omkring de her ting. Finde nogen, som enten er i samme situation som en selv, eller er i arbejde, eller er pensioneret. Et eller andet, hvor man kan deltage i et vidensdelingsprojekt, så den research, man laver, ikke kun bliver for ens egen skyld. Og så i øvrigt, så den ligger der som online på sit port, så hvem du endnu er interesseret i, kan gå ind og se det her. Fordi, der at gøre det bevidst, at gøre det ansvarligt, og gøre det dansk, det er netop at bringe ny viden til markedet rigtigt. Og have gjort det frivilligt og lagt det åbent ud, som noget, der kommer ind på, altså det vi kalder vores open source business principper. I den, kan man sige, voksende vidensøkonomi, vi lever i, jamen, så giver det et ret godt kort på hånden. Det er mere. Og det her, det er så en af de der, strategier, som har tilladt mig at leve på den her måde, som sådan vidensdeler i stedet for arbejdsløs. Og det drejer simpelthen om, at når man har med konsulenter at gøre inden for jobnet, inden for A-kasse, inden for sin anden aktør og alle mulige andre institutioner og systemer, der er altid mennesker ansat, som du kan se i øjnene, som du kan tale til på lige fod. Hvad jeg så fandt ud af, at da jeg undersøgte lidt, det er, at man altid har ret til, hvis man pludselig en dag finder sig over for et menneske, hvor det ikke er tilfældet. Hvor det er en bureaukrat, som kun er interesseret i at rykke ind i en kasse, man ikke har lyst til at være, og ikke har lyst til at hjælpe en. At man ikke kan få fat i det menneske, som er derinde. Så finder man andet. Så beder man bare om, at enten umiddelbart derefter, eller samme dag eller næste gang, at tale med en anden person end sidst. Inden for det system, inden for den institution. Man kan også spørge sig lidt for, så man får et fornuftigt bud på, hvem man vil kunne tale med. Og det er så det, som gør, at man kan få den her tidsrigdom og bruge den til det, man gerne vil, og jobsøge på sin måde. Det er jo ikke, kan man sige, de store vise sten, det ved godt de fleste af jer. Jeg havde bare lyst til at få det sagt. Når man, kan man sige, går i frivillig samarbejde med andre, om det der er ens interesser og passioner, så anbefaler eksperimenter med de samarbejdsformer, og i øvrigt via sit netværk, altså med forskellige samarbejdspartnere, hvis der er nogen, man samarbejder med i kort tid, og andre, der hænger med. Og så evaluere løbende, fordi det lærer man rigtig, rigtig, rigtig meget af. Og det kan man sige, hvis man, som vi gør, tager vores dialoger og
og laver vores interviews og lægger dem op, så de ligger dokumenteret på hjemmesiden. Det kan også gøres med en nemmere og billigere IT-teknologi, end jeg har med i dag. Så ligger der, så har man dokumenteret at den her læringsproces, man har været en del af. Det er nu ikke nødvendigt at gøre det heller, men ved at gøre det, jamen, så bliver man bedre til at samarbejde. Så lærer man bedre at forholde sig til andre. Og sætte sig ud over, hvad der kan være af personlige quirks og potentielle konflikter. Og det er altså også noget, der er penge værd for en kommende arbejdsliv. Arbejde for så vidt muligt for andre at promovere deres arbejde. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der har overvejet det før. Det er så det, vi gør. Så nej, det er ikke, når vi interviewer nogen og lægger det op, så er det ligesom for at være fokus på dem, og det de har gang i. Og vi forsøger så vidt muligt at vinkle væk fra, hvad lige præcis vi laver, og hvor vi er fantastiske. Fordi vi gerne vil bare være en anledning til at dele den her viden om. Og så kan man sige, at nå et punkt, hvor vi har research nok til, at vi kan gå en fornuftig dialog med den her ekspert på området, så vi kan stille de rigtige spørgsmål, således at der kan opstå en anden ny formidlingssituation af det, den her ekspert på området ved. Og det kan sådan nogle eksperter altså også godt lide, uanset hvad, om de er universitetsprofessorer eller direktører, det kan de også godt lide. At få lov til i en hyggelig dialog menneske til menneske at udtrykke. Især når de ved, at tre ikke kommer op på nettet og bliver måske set af 1000. På sigt. Desuden så det der med at fokusere på andre og promovere deres arbejde. Jeg tror på, at det giver karmisk pole. Men det giver altså en rigtig, rigtig, rigtig dejlig fornemmelse i maven, at det ikke er for mig, jeg gør det her. Det er for den her person og for den viden, som den her person har erhvervet sig gennem hele sin karriere, at få den formidlet videre. Fordi det synes jeg er vigtigt, eller i mindste lidt vigtigere end vildt af os. Det her, det er til, hvis der er nogen, der finder på at gå ind på hjemmesiden og finde ud af, okay, hvad er der så bag alt det her? Og begynder at uddanne sig selv via det rigelige materiale, vi har på vores hjemmeside om, hvordan man praktisk er det her. Hvordan man bygger et virtuelt kontor. Hvordan man, hvis man bestemmer sig for at gøre det her seriøst nok, til at man opretter et firma, hvor vi så har gjort det her som selvstændig bibeskæftigelse. Det er ikke særlig svært. Man kontakter IRS, selskabsstyrelsen, får sit CVR-nummer, så kører man. Så der er ikke andet i det, som så. Man behøver ikke momsregistrere sig, før man har en omsætning på 50.000. Og det er vi slet ikke i nærheden af endnu, som sagt, fordi vi kører på frivillig basis. Og formulere en forretningsplan, hvad det er, man gerne vil med det her, det skulle ikke gerne være svært for folk, som er så veluddannede og kompetencerige som os. Og en eller anden variant af konsulentniveau er en fremtidssikker måde at gøre det på, fordi hvis det nu, at man skal få så meget succes med det projekt, man har gang i her med det, research-arbejde og kommunikationsplatform, man bygger, så kunne det jo være, selvom man ikke officielt må stræbe efter det, så kunne det jo være, at en eller anden dag, så blev det ens job. Så kunne man leve af at være selvstændig. Selv i en situation, hvor der bliver færre og færre jobs. WordPress er utrolig nemt at lære på hjemmesider omkring, og det kan også gøres gratis. Jeg anede ingenting om hjemmesider. Jeg var relativt IT-inept, men vi kaldte det IT-udulig, da vi startede deres arbejde for et år siden. Så det har vi skulle lære rigtig meget hurtigt, for at kunne bygge den hjemmeside, vi har nu, eller de tog, vi har, den internationale. Og det har været utrolig fornøjeligt og fantastisk, fordi det er berigende at lære noget nyt. Især når man gør det på sin egen måde. Og jeg er ret sikker på, at jeg kan bruge de skills, jeg nu har været med. Selvom jeg ikke er IT-programmer fra et eller andet, fra en eller anden uddannelsesinstitution. Det netværk, man har, inspirerer det på en eller anden måde ved dit nye virke, og engagerer dem i, på en eller anden måde i det, du laver, eller bede dem forholde sig til det, fordi der ligger gratis vejen.
Ja. Igen, det vi gør, det gør vi fuldstændig low-tech. Jeg har købt en webcam, en mikrofon og en laptop. Det er en investering på 5.000. Resten af det udstyr, vi bruger, det er noget, jeg låner til sammenhæng. Vi har også et lille håndholdt videokamera, som der dukkede op sådan her. Jeg bruger lidt længere tage. Okay. Det kræver ikke ret meget, det der med at være informationsformidler, hvis man gør det low-tech. Og insistere på, at det er indhold, der er værdi. Det, selvfølgelig kan man ikke producere noget af professionel standard, som folk, kan fastholde folk i konkurrence med et eller andet underholdningsmateriale. Det er sandelig heller ikke meningen. Det man producerer, det er selvfølgelig for et relativt lille publikum, dem som måtte have en interesse i det her område, som de så deler med en selv. Der står der noget svigt ud, open source business. Ja. Selvfølgelig mens man gør alt det her. Og der er open source business, det er vores, kan man sige, forretningsprincipper og parametre, som vi også har formuleret grundigt på hjemmesiden. Det er simpelthen så meget åbenhed, som man kan omkring det, man laver. Det er jo fuldstændig åbent. Lad være at holde på nogen, forsøg at holde på nogle forretningshemmeligheder, for det er den gamle måde at tænke på. Det er en del af det svøbe, der hænger ved fra det 20. århundrede, som er ved at smuldre i den her tid, hvor kompleksiteten bare stiger og stiger og stiger. Den eneste gang, man kigger på et enkelt eksempel, hvad det er, patentlovgivningen gør, hvordan den bliver håndhævet, og hvor meget ny teknologi den holder fra markedet, så får man brug over i hovedet. Sidste statistik, jeg kiggede på, var det 69% undersøgelsen viste, af danskere, som indrømmede, at de havde fildelt ulovligt på nettet. Det meste af det musik, men også alt muligt andet. Og det er simpelthen, når højesteret har afsagt en afgørelse om, at der skal ikke bruges dansk retsvæsens ressourcer på at forfølge enkelte individer, som fildeler, så længe de ikke gør det med økonomisk vinding for øje, så længe det bare er for at dele information frit og frit. Så er det i princippet ulovligt. Men det bliver ikke omvendt. Det kan man sige, der har vi så kørt det her som eksperiment indtil videre, og det gør vi, fortsætter vi jo så med, for at se, om det kunne lade sig gøre, at bedrive den her virksomhed, at lave de her interviews, at bygge de her hjemmesider, at lave den her vidensformidling, at se os selv som vidensdelere, og så selvfølgelig søge jobs 37 timer om. Så det her det er bare den sidste opsummering, som jeg ikke vil bruge så meget tid på. Hvad er pointen med at anlægge det her perspektiv på den situation, vi sidder i? Hvorfor er det, at det er federe at udstille, og jeg vil gerne næsten give sig selv på nuværende tidspunkt? Alle de her ting, det har det betydet for mig. Jeg har genopdaget min nysgerrighed, jeg er bedre til at kommunikere, jeg er bedre til søgning og kildekritik, som kan man sige selvstændig også, selvom man er selvstændig bibeskæftiget, så lærer man ret meget at balancere det personligt og professionelt. Bedre til at samarbejde. Og jeg bliver bedre til at læse andre mennesker og finde ud af, hvad kan jeg give eller få fra dig? Hvad kan lære? Hvad kan vi hjælpe hinanden med? Og det kan man sige, kald og konsekvens. Det er sådan lidt, det var med tak og løb på hatten til både Linda og Anne, som jeg har hørt holde oplæg hernede. Altså det for mig, jeg bliver stærkt inspireret af Lindas oplæg, men det er også fordi, jeg føler, at jeg lidt har fået mit kald. Det er det her, jeg gerne vil. Jeg brænder i hvert fald nok for det til at oute mig selv på den her måde og sige, at det er bare arbejdsløst, det kan være ret fedt. Hvis man bruger det til noget fornuftigt. Konsekvensen ligger så i, når man så netop henvender sig meget, meget målrettet og siger, at vi skal vidensudveksle, eller vi skal mødes, så du kan se, hvorfor du skal give mig arbejde.
det er fordi, at jeg er ganske overbevist om, at den situation, vi står i 2011 med den her forandrede globale situation for det at være arbejdsløs, også i Danmark, det er knald eller kontanthjælp. Vi er nødt til at skille os ud. Vi er nødt til at vise, hvad vi gerne vil, og hvorfor vi gerne vil have de jobs, som der muligvis bliver færdig. Sidste her, at give information som en gave. Det er vores yndlingsmeme. Al information er princippet. Det findes i en gratis udgave. Det findes der. Det er det internet, der giver os. Men, altså, jeg prøvede at google et eller andet. Det er ikke altid, man finder den bedste kilde. Eller har tid til at sortere sig igennem bare i kommercielle hjemmesider, man finder på den måde. Fordi vi lever i information overload society, så bliver man nogle gange lidt træt i hovedet, fordi der er rigtig meget information, man får på én gang, man skal forholde sig til i et varmt lokale en smuk efterårsdag. Det, at folk bruger deres tid på at bevidst vælge, hvad de vil dele og hvem de vil dele med, det er at målrette sin vidensdel. Det gør den her gratis information til en gave, og det gør den relevant for modtageren på en måde, som der aldrig nogensinde ville kunne blive, hvis det bare er en del af en strøm, der kører forbi. Eller hvis det er noget, man bare lægger op på sin Facebook-profil. Hvis du lærer noget, så det vil gøre en forskel for det, for det er det menneske, så del det ikke. Og tag lige tiden til at taste ind, eller tage telefonopkaldet og fortælle, hvorfor det her, det er lige dig. Det er gratis. Koster kun en tid, det er lige dig. Gør man det, jamen så får man sin identitet. Man virker i en større sagstjeneste. Og man vokser med en fælles opgave. Man finder samarbejdsmarked. Udløb for sin kreativitet og sin nysgerrighed, hvis man ikke kun informerer sig selv, men også videreformidler det. Allerede de gamle grækere vidste, at man først har tilegnet sig noget viden, når man selv kan formulere det og videregive det med sin egen viden. Ellers så er det bare noget af det, som man giver. Man har et job, om man så er lønnet af staten eller en direkte arbejdsgiver, som giver mening og skaber værdi for sig selv og for andre. Det er det, der er vigtigt for mig. Det er at skabe værdi for andre. Og det er også, der er et kort overskud, som skinner igennem, når man skal via en udfordret ansøgning af det job. Der fik jeg så meget relevant spørgsmål af Mette i køkkenet, da jeg først begyndte at snakke om de her idéer. Jamen, hvordan vil du sælge den til? Du har jo ikke noget arbejde. Hvordan vil du sælge den? Du har jo ikke noget arbejde. Og det er jo så det, jeg forhåbentlig har gjort klart for. Det her, det er mit drømmejob. Og jeg gør det meget gerne gratis, i hvert fald. Så det er hjemme dag. Tusind tak. Er der nogle spørgsmål? Afslutningsvis. Eller? Ja, det er den hjemmeside. Ja. www.soulunited.dk SOLUnited.dk. Den internationale er soulunited.org. Ja, da vi begyndte at få nok engelsksproget materiale, var vi nødt til at dele det op. Og ja, vi har fået en masse kritik omkring, at det nærmest lyder sekterisk, når vi begynder at snakke om de her perspektiver med sådan et navn og sådan et brand. Det har vi så taget til efterretning. Da det her projekt startede bare som en blog, der tog vi navnet efter en af Sabias mindre kendte sange. Men ja, nogle af de emner, vi beskæftiger os med, ja, muligvis også er ikke materiel natur. Det er fordi vores interesser ligger i den retning. Kan du sige lidt om det der punkt i jobnet, eller hvad der tilkommer, det er en vigtig ting? Ja. Det har vi bare så ret i. Altså, jamen det er husk og klik. Husk at klikke.
Jobnet.dk, altså helt konkret. Okay. Jeg så det som sådan et net af job. Nå, ja, nej. Og husk at søg dine jobs. Både dem du gerne vil have, og dem du skal besøge. Men altså, ja. Lev det liv, I gerne vil leve, mens I gør det. Ja, det er også noget, det, jeg tænker på, når du siger, at det er sådan hele tiden sådan lidt i baggrunden, eller sådan, at det skal ikke være sådan, altså... Lige da jeg stillede mig i forgrunden, det var jeg lidt nødt til. Nej, men jeg, altså, det er meget empatisk, og at det, men det er bare, altså, markeds, der kunne man bestemt forestille sig, at en mere push-orienteret, en mere kvantitativ måde at markedsføre sig selv på, måske ville være mere effektiv. Det, men det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg synes også, det er flot. Altså, det kan godt være, at det begynder at ændre sig, fordi det er også helt åbent sovet til markedet. Altså, det er måske det, jeg har altså, det, hvis du går ind og kigger på hjemmesiden, så er der nogle ting, som der er ikke intuitive. Der er først alt for meget tekst. Jeg skrev en mindre roman, da jeg skulle lave den hjemmeside. Det blev så den interaktive roman, fordi jeg fandt en smart måde at dele den op på, ligesom jeg gerne ville svære at trolle om spillebøger, hvis der var den vej. Men, og der er alle mulige andre ting, som ikke ligesom, måske giver umiddelbart mening, hvorfor gør vi sådan? Og det er simpelthen fordi, vi har mottoet Getting Future Ready. Og vi kører det her som det, vi kalder et open source eksperiment. De mennesker, jeg arbejder sammen med, er nogle forfærdelige, og så ved rigtig, rigtig meget, og det er jo også derfor, jeg føler mig så opgraderet det samarbejde med dem. Men vi har så også nogle idéer om, hvad det er, der kommer, hvordan den her rivende forandring, som det politiske kaos ude i verden og den øgede kompleksitet nødvendigvis må føre til. Som et eksempel har jeg jo nævnet det her med, at copyright infringement ikke forfølges, så længe det er privatbrugere, der ikke tjener penge på at gøre det. I Danmark, så er det jo noget helt andet i Tyskland. Der får de lov at punge ud. Der får de lov at punge ud. Jeg kan huske, at jeg læste om en retssag, hvor Centropa hyrede et tysk advokatfirma til at forfølge sådan en enkelt bruger, folk, der havde set var det Antichrist. Der havde bare fået den delt over nettet, og så havde set den uden at betale for den. Og så hyrede det tyske advokatfirma til at gå efter de end users, fordi den datastrøm ligger der, ikke? Man kan finde ud af, der har set den. Og sende altså, trusselbrev afsted, som i de fleste tilfælde afførte et forlig på de slapne at betale 7.000 kroner. Nej, sådan er det ikke i Danmark. Det er en af de ting, som er unikt ved det her lille lykkelige land, vi lever i. Det er en af de, kan man sige, forkanter på udviklingen, vi vælger at lægge os på. Jeg har for eksempel ikke skælet til, om der er muligvis at copyright på nogle af de billeder, jeg har brugt her. Det ved jeg godt, så når man siger højt. Hvor er jeg i gang? Det er kommunikation til de 10 år i Copyland. Mm-hmm. Det er altså simpelthen skrubbel op. Okay. Jamen, så må de komme. Ja. Og jeg tænker, at den måde, du har beskrevet det her på, er virkelig også så, at jeg har oplevet det tre år. Det er faktisk det, du står og siger. Det er fantastisk. Tak. Ja, det synes jeg, det kan man mærke. Det, jeg har fundet fælles, så det er godt, at du skal gøre for at møde. Ja. Tak, og tak for det. Ja. Velfortjent frokost. Mange tak for mig.